Hej nu, Plego. Hvad skal man gøre, hvis man sidder og skider? Og skider sin sidste lort, så finder ud af, at der ikke er mere toiletpapir. Når man så tænker, men jeg kan jo bare ringe til en jeg kender, som der kan komme med noget mere toiletpapir. Men så man mærker efter i sin lomme og finder ud af, at man faktisk ikke har sin telefon på sig. Og man så begynder at græde. Men så begynder at tænke, jeg kan jo bare vaske det med mine fingre ved vandhanen, men så finder ud af, at du faktisk ikke kan nå håndvasken, fordi du ikke kan rejse dig op på toilettet, på grund af at du har fået en hæmoide på størrelse med kummen eller større, så du sådan sidder fast i toilettet. Hvad skal man gøre? Tak. Håber vi besvarer mit spørgsmål. Hej hej.